Hey alle sammen, og velkommen til en helt ny, ikke helt ny, en sæson 1 Minecraft. Ja, vi starter den her op, og ja, også en helt ny kanal, den hedder Christiansen 5, og jeg hedder selv Christiansen 5 på alle games, så hvorfor ikke kalde den det? Det kan man lige så godt. Load. Oh, jeg står bare i F5 mode. Så her. Og ja, så sådan noget. Håber ikke det er noget. Ja. Har vel sin måde at se ud på, ikke? Der var nogle sten hernede. Ja, jeg må ikke kaste med sten. Altså. Sten. En mand. Okay, der var jo forstå den. Jeg kunne aldrig vide, om der var måske var nogen, der forstod den, men det kan jeg jo ikke vide, når jeg sidder op til her. Og nej, det kommer ikke til at være sådan en timelapse. Fordi de kender jeg sgu ikke. Jeg kan godt lide min skin. Det ser rigtig fint ud efter min mening. Og jeg kører med texturepacken Painful. Så den her. Det var så klamt. Jeg har ikke lige fik sådan noget på torches. Ej, det kan vi lige gå ned og skaffe. Vi kan lige lave en dirty pick her. Bum. Og så lige lave en lave flere sticks. Vi starter med wooden axe. Det er så det vi har 1000 nu. Hvorfor er det, I altid spawner over ved sådan et sted her? Det er da ikke særlig højt. De kan lige sætte den op på maksimum. Det er helt lige meget, hvor mange FPS jeg kører. Bare det ikke lag. Okay, det var måske en lidt dum idé. Normal nummer 8, og så 165. Burde den købe det samme som før. Smule leg spike. Wow. Okay, burde det stoppe sådan. Ja, jeg fik en achievement. Jeg var så OP. Det sjove er, prøv at se hvordan det her, sådan noget træ her, det ser ud. Det er åbenbart ændret sig på en anden måde. Jeg ved ikke om det helt sikkert er en update, det skulle under mig, men jeg er ikke sådan fyldt med i det. Ikke for noget, men jeg har ansøgt for at komme ind på nogle server. Eller en server, 2 server måske. For at komme ind på sådan en, fordi jeg skal virkelig bruge en server, hvor jeg kan spille med noget godt community. Og det er mega. Der er mange, der kan forstå det her med, at det er bare mega kedeligt at bare sidde og spille på en single player. Det ved alle. Selv nogen, der ikke er YouTuber, de synes det er nederen at ikke spille på en server. Alle vil gerne spille på en server. Jeg kan se en lavepølle over. Har nogle æbler, en piece. Vi starter lige. Ikke for noget, men start lige med på peaceful. Ja, fuck det. Vi skal lige have 2 saplings med. Kan vi lige skaffe det?
Det var så fuck det. Så gør vi sådan her. Men ja. Det kan godt være, I kan se det, men jeg kan godt se det derovre. Men alle sammen, jeg har faktisk også sådan min egen lille server, men det er mere sådan min fætter, der har den. Men jeg bare ejer med på den, sammen med ham. Det er sådan en faction server, der hedder Strivers.dk. Den er jo i beskrivelsen, med IP og så det hele. Og det vil den sådan cirka hele tiden være. Den der episode her, den er dejlig. Jeg elsker det her. Især når man kan optage godt i FPS. Nu lader jeg næsten lige ligge sådan, men hvis man kigger ud i venstre side, så er det den der lavepøl der. Derovre, men man kan ikke se det, når man kigger derover. For de har lidt læk. Det kunne jeg godt se før. Kan jeg prøve at sætte den op igen og så lige se. Fordi den loadede lige lidt før. Load. Wow, load. Okay, det kunne den så ikke finde ud af. En mere, det kan den godt. Lidt læk. Så der. Lidt læk igen, men den kører fint her. Og hvis man lige trykker på den her, op til foran. Op til foran. Jeg kan godt lide det med, at den, hvis man trykker shift, så kører den helt. Det er sådan, i en verden. Okay, vi kan lige gå sådan her. I en verden langt væk herfra. Der var et æble og en mand. Faktisk var det kun her i dag. Det er det, jeg synes, det ser så sygt ud. Men der var et sapling mere. Vi skal bare have et enkelt forkert sapling. Vi skal nemlig have nogle... det var dejligt for derovre. Dejligt koblet ud over det hele. Kom nu med de fucking saplings. Kan ikke vente. Dog for saplings, men ikke de rigtige. Men alle sammen, håber I vil kunne lide min kanal. I ved godt, at GXP Gaming og alle kender helt sikkert ham. Han er nice nok. Men han siger, at Fraps eller YouTube kun kan tage 30 fps. Men jeg lavede den af Javau-video i går, hvor jeg bare lagde den op for at kigge, om det kørte smooth på YouTube. Det kørte den faktisk. Og det var bare med noget. Jeg sidder og spiller en smule, mens jeg snakker, det er ked af. Men den kunne kun køre 60 fps. Nej, 30 fps, det kunne YouTube kun tage. Men den var på 60 fps, den der den der optagelse der. Men det er helt sikkert lidt andet med, at min PC, og den altså Fraps, den får det til at gå ned i FPS. Så min computer kan smooth køre i 60 fps. Men det er bare fordi computeren havde indstillet, eller Fraps havde indstillet det. Sapling. Og 5 saplings nu. Så ligger der 2 mere herovre. Og jeg kan lave 2 træer. Der er et biome her også. Ja. Yeah.
Det kunne være dejligt, hvis der var noget... Det ser crappet ud. Iron. Iron. Fuck, en kæmpe ravine, mand. Et smulle kølle her. YOLO. Jeg kan virkelig ikke lide over sådan en ravine her. Ja, der er et lag mere. Fuck det. Det er godt. Nej, vi har nok til et par sko. Yeah! Tror jeg. Passer lige. Og det er lige her omkring, ikke? Okay, GG, hvor er det henne? Vil den ikke bare falde det derovre? Den flagermus, den er virkelig noget, der gør mig en streng i verden. Okay. Der er jeg lige der. Det små ned. Nederen. Fuck, et chok. Ikke for noget, men jeg er ikke så vild med at mine. Altså, jeg kan godt lide at finde iron og diamanter og alt det der, men jeg er ikke særlig vild med, hvis der lige pludselig bare kommer en skeleton og skyder en eller anden ned fra et sted, man ikke vil blive skudt ned fra. Jeg vil tage alt det her iron her, og alt det der kul, der er her, og så bare tage det med tilbage, sådan lige snifle lidt i det, you know. Bum. Okay, der var også en smule herovre. Og det bedste er, når man går sådan et sted her, hold Q ind, så fordi så falder man ikke over på så. Det er også det, jeg tænkte i starten, når jeg så sådan nogle YouTuber, uni sådan, ja, kendt Minecraft. Der så det virkelig sjovt ud, hvordan man kunne stå der og bare gå ud over uden at gøre noget. Og like spice, fuck det. Okay. Lige der. Så det skal bare være nede her. Okay, vi har 15 stykker iron. Ligger. Vi skal også over have de der kul der. Der var kul her. Det er godt. Jeg skal lige komme over her. Der var noget iron der, det nukker jeg lige. Der var noget mere kul heroppe. Der var mere heroppe. Noget mere, nu bedre, men det tager lidt længere tid. Og alle sammen, nu siger jeg det lige igen, hvis der er nogen, der ikke har sådan rigtig hørt efter. Der kommer det så, jeg ikke timelapse på, fordi jeg har ikke lyst til det der med, at okay, der var noget lige der. Går lidt 200 her. Kom nu, jeg vil have det der stykke iron. Jeg kan nu. Nej. Fuck off. YOLO. Fuck, der er mange kyllinger hernede. Vi nakker dem lige, så vi kan få noget kød.
Vi nakker lige så mange vi kender. Er der noget... Fordi her. Men det der med, at jeg bare kan nakke Ender Dragon i første episode, det er ikke noget, jeg sådan går ind for. Og det kan jeg heller ikke, fordi jeg er ikke så OP som alle de der andre nogen. Og her snakker jeg om Saki og sådan nogle andre. Det er det samme der, hvor jeg sagde, at jeg ikke gider have timelapse. Okay, det her, det ser virkelig sygt ud. Lad os lige få det lavet noget stopper, så man lige kan gå sikkert over. Uden at falde lige at være tæt på at dø. Wow, hvorfor blev jeg rykket med? Og den der. Hvad med, at vi lige gør sådan her? Ah, fuck. Havde de der lyde, der lige blev spark. Fucked up, det er... der er en dejlig kul her. Jeg tror bare, jeg går op direkte. Direkte. Og grunden til, at jeg lige har en peaceful i starten, det er, fordi jeg ikke har noget rigtig med. Sådan. Og det var lidt irriterende bare at dø. Og vil I høre noget sjovt? Eller ikke sjovt. Jeg kender nogen, ikke? Jeg ved heller ikke, om I er med på det, men... Han sagde, jeg laver kun YouTube for subs. Altså subscriber for få det. Og ikke få det bare at få feed. Cool. Ej, jern. Lækkert. Mere. Delicious. Var der mere kul her? Så kan vi godt tage den der med. Det er det virkelig belastende, jeg ikke for noget, men fuck, jeg hader det. Gider lade være. Nej, det gør det ikke. Det gør det bare være. Fuck mit liv. Det er irriterende. Har vi en hel stik kul. Jeg gider sgu ikke meget mere kul. Lad os lige få nakket den her kylling her. Æg. Vi kan måske lave en kyllingefarm. Vi finder nogle flere kyllinger og sådan noget på et tidspunkt. Der er noget iron deroppe. Jeg skal være på planker. Og fordi jeg bruger det der old oak, eller ikke old oak, bare almindelig oak, det er fordi jeg ikke sådan gider at bruge den. De der skal jeg desværre have, så jeg hopper lige ned igen, fordi jeg kunne ikke se det deroppe fra. Vi nok også de der tre her, kan jeg jo lige så godt. Okay. Fuck mit liv, okay, jeg overlevede, så... fuck, der er meget jern herovre. Please don't stop the music. Fuck, der er meget jern. Er du helt vimmer, der er meget. Der er mere jern her også. Shit. Jeg kan få fuld iron rustning nu. Jeg tror også, jeg kan få en iron pickaxe og sådan noget. To sekunder.
Undskyld for en lille kort pause, det var lige min mor, der lige kaldte. Vi skal lige lave nogle flere sticks her. Bum bum. Bum. Vi skal lige have nogle flere pickaxes. Vi skal lige have noget mere cobblestone, det er det med. Ja, flagermus, de er irriterende. Vi kan godt lige tage den her workbench på her med. Ej, undskyld. Vi tager lige den her workbench med, sådan vi lige kan bruge den i fremtiden. Torches. Ja, lad os lige få skaffet lidt cobblestone også nu, hvor vi er hernede. This is the smooth operator. Smooth operator. Smooth operator. Okay, jeg har 24 stykker kobbel. Vi skal bruge 8 til en ovn. Der er jern lige der. Går lige en ud her. Men tja. Lige derovre. Går lige nok det her iron her. Det er sjovt. Sådan en ravine her, det er noget af det bedste, man faktisk kan finde, synes jeg. Fuck. Bum, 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 bum. Der var noget iron lige deroppe. Bare roligt, vi kommer ikke til... fucked up, man. Det er også derovre. Fuck, det er bare overalt. Det der iron der. Der er jo ikke lidt her. Der er jo meget. Der er endnu mere. Det er under det her. Fuck, der er meget iron. Jeg har næsten en stack iron snart. Skal jeg have det der stykke iron der. Jeg tror lige, jeg falde ned i den fucked. Fuck. Jeg kan bare ikke det her. Jeg gider ikke alt det der med at bare rende over YOLO. Leg spike. Der var mere iron her. 56 stykker. Jeg tænkte så lidt på, at jeg gerne vil... Fucked up, man. Jeg troede, jeg var mistet det her. Op i solen igen. Men ja, det var vist første episode. Håber I kunne lide den. 2 sekunder. Håber I kunne lide den. Der kommer nogle flere episoder snart. Bare rolige episoder. Ja. Hov. Der er sådan en hest her. Fuck, hvor er det nicely. Og der er flere kylder her. Og der er et lille bitte ægge der. Ja, men vi ses bare alle sammen. Hej hej.